Velkommen til TV-visen. Vi starter i Syrien. Her ser vi billeder fra Syrien, hvor demonstranterne fortsætter deres voldsomme og voldelige gadekamp. Indtil videre frygtes op mod 4.000 til at være døde. Vi har talt med en af de lokale. Det er Larry. Jeg kan ikke fornemme, at det er Damaskus. Jeg kan denne demonstration. Larry. Somebody. Her ser vi nogle andre, lidt mere fredelige demonstranter, der demonstrerer med bannere og slagord. Vi har talt med en dansker, der har boet 5 år i Syrien. Er det at bo i Damaskus under demonstrationerne? Det er hårdt. Vi kan ikke få vores nattesøvn på grund af larm, og vores ruder bliver tit smadret på grund af brosten, der ryger igennem under gadekampen. Ja. Er der sikkert på gaderne? Nej, jeg har tit svært ved at komme på arbejde på grund af gadekampen og demonstrationer, som man ikke kan komme forbi. Steffen Jensen, Damaskus. Jeg hedder Rasmus Jørgensen, og det var alt, vi havde i dag.